Hej og velkommen til vores præsentation af studieprodukt 2, som jo er en redidaktisering af vores studieprodukt 1. I det her studieprodukt 1, der valgte vi i vores gruppe at fokusere på vores læremiddel, som er historiebog 8 fra Gyldendal. Og det er en grundbog i historiefaget, som man bruger på mange skoler, som man ligesom kan vælge at have fra nærmest fra starten og op. Vi gennemgik, jeg går ikke i detaljer med det, fordi det er ikke det, der er meningen, men vi arbejder med et delemne fra den her bog, altså nærmest et lille kapitel, hvor der er en grundtekst og nogle kilder osv. Vi gennemgik i studieprodukt 1 bogens indhold og tilgængelighed og progression og differentiering, og fokuserede her på, at bogen indeholder rigtig mange fagudtryk og rigtig mange førfaglige ord, som gør det svært for eleven at, hvad skal man sige, for den elev, der har svært måske ved det danske sprog, eller i det hele taget, ikke kender de her forskellige ord og udtryk, i det hele taget forstå teksten. Så det er helt tydeligt, at der er nødt til at arbejdes rigtig meget ind i teksten på alle mulige forskellige måder, for at gøre det mere tilgængeligt for eleven. Vi fokuserede også på, at bogens layout gjorde det svært for eleverne at trække på den strategi, der hedder genkendelighed, hvor man trækker på tekster og genre, man kender fra andre fag, netop fordi, at bogen gør rigtig meget brug af forskellige farver og forskellige teksttyper, og så også fordi, at der både er kilder, og der er billeder, og der er alt muligt forskelligt, som eleven skal forholde sig til. Det vi så ligesom har gjort for at komme omkring det, og forhåbentlig gøre det nemmere for eleven, det er, at vi har lavet en undervisningsplan, der strækker sig over 4 lektioner, som alt sammen handler om før, under og efterarbejde af det her kapitel. Og vi har valgt at tage udgangspunkt i, brugmodellen for vores undervisningsplan her, hvor at vi lægger vægt på, at der skal være den her, før opgave, hvor at eleven skal trække på det, de kender fra hjemmet eller ens eget liv, som Sanne også kommer ind på her om ikke så lang tid, der handler om den her samtale-lektie hjemmefra. Og så er vi ligesom, så arbejder de så med det her fagsprog på alle mulige forskellige måder. Det fylder størstedelen, som det gør i brugmodellen, 40% af forhåbentlig af det, vi ligesom har planlagt. Og så skal de til sidst reproducere noget fagsprog, og det kommer vi også nærmere ind på. Så vi prøver ligesom at komme rundt omkring alle de her forskellige typer opgaver, som er gode for eleven til at forstå den her tekst bedre. Ja. Ja. Det er sådan så, at tilegnelsen af et hvert fag hænger uløseligt sammen med tilegnelsen af fagets sprog, og ingen elever har fagsprog som modersmål. Så for at kunne undervise med blik for både sproglig og faglig læring, så må man ifølge Gibbons og Mulvad som lærer i sin planlægningssituation starte med at stille sig selv følgende spørgsmål. Hvilke sproglige krav stiller undervisningen? Og hvilket sprog har eleverne? Og hvad skal eleven lære? Så vi har altså den her viden som faglærer, og derfor må vi overveje ikke kun hvilke faglige mål, men også hvilke sproglige mål vi opstiller for det aktuelle emne eller forløb, eller også bare team, som vi skal undervise. Derfor har vi her på det her slide opstillet følgende faglige og sproglige mål for vores undervisning om emnet fra udvandrer til indvandrer. Og vi kan se her, at det første, det er, at eleven har viden om, hvorfor folk udvandrede og indvandrede til Amerika. Og under det mål har vi det sproglige mål. Eleven kan forklare betydningen af fagudtrykkene, udvandring, indvandring samt immigrant. Og så har vi endnu et fagligt mål. Eleven har viden om, hvad en mormon og en missionær er. Og det sproglige mål hertil er, at eleven kan forklare begreberne mormon og missionær. Det sidste faglige mål, det er, at eleven opnår historisk empati med de mennesker, der er udvandret til Amerika. Og det sproglige mål er her, at eleven kan bruge 10 udvalgte fagudtryk meningsfuldt i en samtale. Så er der sådan så, at vi har sprogluppen. Den har vi brugt. Og sprogluppen, det er et værktøj, som læreren kan benytte
for at få øje på, hvilke sproglige mål, der ligger i undervisningen. Og den finder vi i Helene Thiese og Katja Williams bog, Broen til fagsproget. Sproglupen den hjælper med at få øje på de kommunikative kompetencer og på det ordforråd, eleverne skal udvikle undervejs. Og den vil altså være en guide til at kunne udvælge aktiviteter i undervisningsforløbet ifølge Thiese og William. Og her i vores sproglup, der har vi har simpelthen prøvet at udfylde den. Og under den første hvad, der har vi fagbegreber og nøgleord, for eksempel udvandrere, indvandrere, og prærien, fædreland osv. Og hvordan skal de så arbejde? Jamen, vi kunne godt tænke os at benytte os af det, der hedder sætningsstarter, fordi at det kan være rigtig rart, når eleverne skal samtale med hinanden, at de har en start på en dialog, fået foræret den her start på dialogen, så kommer de nemmere i gang. Så for eksempel kan det være indvandring, udvandring er, og så kan de selv fylde på. Vi har også en samtale-lektie, og det er sådan så, at den her samtale-lektie, så vi har den der samtale-lektie, så har vi lytteaktiviteter, at eleven arbejder med teksten før, under, efterlytning, og så har vi også rollespil, som de også laver gennem det tænkende klasserum, hvor eleverne får mulighed for at arbejde vertikalt om relevante fagudtryk. Så på den næste slide her, så vil jeg bare kort forklare om den her samtalelektie. Formålet det er, at eleverne skal læse et delemne med titlen Fra udvandrer til indvandrer, og arbejde med de her fagudtryk, udvandrer og indvandrer. Og de skal jo så gå hjem og tale med deres forældre, om der er nogen i deres familie, der er udvandret eller indvandret. Og der har vi lavet 3 spørgsmål, som de så skal tage med sig hjem. Og det første, det er, hvem udvandrede, indvandrede? Og de her samtalelektier, de har så til formål at udvide læringsrummet ved at inddrage hjemmene i samtaler omkring emner i sammenhæng med skolens undervisning. Formålet er at indhente viden. Det kunne også være konkrete ting eller nogle eksempler fra hjemmet til skolen. Og det, der er med de her samtalelektier, det er, at det er vigtigt, at der ikke skal kræves særlige faglige forudsætninger for at løse opgaverne derhjemme. Alle skal kunne være med. Så de her samtalelektier, de skal altså være mundtlige, og de skal være åbne. Og så løser man det derhjemme på det stærkeste sprog, som der tales i hjemmet. Man kan sige, hvorfor det er vigtigt med de her samtalelektier. Jamen, det er fordi, at sproglig aktivitet, det styrker læringen, og når eleven samtaler med forældre og andre i hjemmet om det, som foregår i skolen, så øges læringsudbyttet, kan vi se i brugen for fagsproget. Så er jeg færdig. Og jeg vil lige fortælle lidt om vores lytteaktiviteter. Jævnfør kapitlet om lytteforståelse i fagundervisning, så har vi fokus på makrosilatering i det, vi anvender formidlingsoverflod, fordi vi gerne vil præsentere de her fagudtryk gentagende gange. Og fordelen med det er, at når eleverne så skal læse den her tekst eller lytte til teksten, så bliver lytteprocessen også mere selektiv og økonomisk, fordi de ved, hvilke begreber de skal fokusere på. Og vi tænker, at vi i første lektion laver sådan en førlytningsøvelse, hvor vi vil aktivere den relevante forhåndsviden. Og det sker med en quiz og bytøvelse med ordkort, hvor eleverne skal gætte ordenes betydning, mens markeren så har svaret. Så vi arbejder også lidt med cooperative learning. Og under lytningen, teksten den bliver læst op af læreren, og undervejs så forestiller vi os at stoppe op, så klassen ligesom i fællesskab kan diskutere handling og de relevante ord. Og i efterlytningen, så arbejder eleverne i makkerpar sammen om et mundtligt resumé af teksten, og så gentages den her quiz- og bytøvelse også igen i 3. lektion, så eleverne kan arbejde med fagsproget sammen. Yes, så må godt gå videre. Vi har også en rollespilsøvelse, hvor vi bruger de 5 principper, og det handler om, hvordan man sikrer, at eleverne tilegner sig et ordforråd ved at arbejde i dybden med de her centrale fagord.
Og vi har udvalgt 10 fagudtryk og 40 faglige ord, som eleverne skal arbejde med gennem hele forløbet. Og det er altså det her formidlingsoverflod, vi arbejder med. Og de bruger ordene i en autentisk kommunikationssituation, altså det her rollespil, hvor klassen bliver delt op i 2 grupper, hvor eleverne i den ene gruppe skal forberede sig på at spille rollen som et medlem fra en dansk familie, der er på vej til Chicago, og den anden gruppe skal så forberede sig på at være en mormon på vej til Salt Lake City i Utah. Og her giver vi så eleverne nogle sætningsstarter, som vi kan se her på vores slide, som ligesom kan hjælpe dem i gang. Men de skal i øvelsen forestille sig, at de møder hinanden ved Ellis Island i New York, som er den her modtagestation. Og så kommer de i snak om det at være immigrant, for eksempel. Og så bruger de altså de her ord hyppigt, både i forberedelsen til rollespil og i selve udførelsen. Og så får de også mulighed for at arbejde med deres ordforrådsstrategier, som også er en af de 5 principper. Og så kan det siges, at det 5. princip, det er ikke spil i den her øvelse, men eleverne arbejder jo på tværs af sprogene i første forløbet, hvor de har den her samtale-lektie, hvor de kan bruge deres foretrukne sprog, når de taler med familien. Og så arbejder vi med det tænkende klasserum, fordi eleverne skal arbejde vertikalt i klasserummet på de her whiteboards i forberedelsestiden inden rollespillet. Og så bliver de her 2 grupper dannet tilfældigt, og dermed er det også tilfældigt, hvem eleverne kommer til at forberede sig med, og hvem de møder i selve rollespillet. Og det tænkende klasserum, det virker motiverende, det fungerer godt som optakt, og eleverne får rigtig god mulighed for at arbejde med fagudtrykkene, inden de skal spille de 2 roller over for hinanden. Vi må godt gå videre. Her har vi vores 10 fagudtryk og vores 40 faglige ord, som de ord, eleverne arbejder med i forløbet. Og vi forestiller os, at de kommer til at hænge synligt i klassen, så eleverne ligesom ser dem hele tiden og kan bruge dem i rollespillet. Så vi er også meget opmærksomme på input, altså mødet med det nye fagsprog, og vi arbejder simpelthen på flere forskellige måder med de 10 fagudtryk, som vi altså fokuserer på i løbet af de her 4 lektioner. Og elevernes output bliver både en samtale-lektie, makkerpar, arbejde med ordforrådstilegnelse gennem rollespil i det her tænkende klasserum, hvor eleverne gennem interaktion får mulighed for at producere relevant fagsprog sammen med andre. Og så håber vi, at vi gennem den her didaktisering kan hjælpe eleverne til en bedre forståelse af emnet og de mange svære fagord.